også kaldet den Europæiske Union, er en økonomisk og politisk union. Der er 28 medlemslande, som alle er beliggende i Europa. Den europæiske integrationsproces er grundlæggende baseret på 2 traktater. Traktaten om den Europæiske Union, også kaldet EU-traktaten, og traktaten om den Europæiske Unions funktionsmåde, også kaldet EUF-traktaten. EU består af nogle forskellige institutioner, blandt andet Europakommissionen. Europakommissionen består af en politisk ledelse med 28 kommissærer, som hver har ansvar for hvert sit politiske område. Kommissærerne bliver udpeget for en periode på 5 år af medlemslandenes regering efter godkendelse af Europaparlamentet. Alle medlemslande har en kommissær. En anden institution er Europaparlamentet. Europaparlamentet består af politikere fra medlemslandene. I alt er der 776 medlemmer af Europaparlamentet. Når nye medlemmer skal vælges, sker det ved, at hver medlemsland vælger sine repræsentanter ved et direkte valg, som finder sted hver 5. år. Antallet af repræsentanter for hvert land afhænger af landets størrelse. Danmark har 13 repræsentanter i Europaparlamentet. Europaparlamentet er medlovgiver sammen med rådet. En tredje institution er ministerrådet. Rådet for den Europæiske Union, også ofte kaldet for ministerrådet. Når medlemslandene mødes i rådet, er der ikke tale om alle ministre, men kun dem, som er minister for det pågældende emne. Rådet er sammen med Europaparlamentet de lovgivende institutioner i EU. Det sidste, som jeg vil fortælle om, er det europæiske råd. Det europæiske råd består af EU's faste formand, stats- og regeringscheferne i EU samt Europakommissionens formand. Det europæiske råd mødes til de såkaldte EU-topmøder mindst 4 gange om året. Det er i det europæiske råd, at EU's overordnede politiske retningslinjer fastlægges. Det er også her, at stats- og regeringscheferne træffer centrale beslutninger om EU's fremtid ved at tage traktater, ændringer og drøfter mere problematiske beslutninger. EU's magtdeling. Den udøvende magt ligger hos kommissionen. De sikrer, at lovene bliver ført ud i livet. Den lovgivende magt ligger hos kommissionen, EU-parlamentet, EU-domstolen og Rådet for den Europæiske Union. De kan komme med lovforslag. Den dømmende magt, Europaparlamentet og EU-domstolene overvåger, om lovene bliver fulgt. Sammen med Rådet for den Europæiske Union danner EU-parlamentet den lovgivende magt i EU. Europaparlamentet og Rådet udgør den højst lovgivende del i EU. Institutionernes rolle i EU er en anden end i medlemsstaterne. Den lovgivende, udøvende og dømmende magt er ikke på samme måde som i medlemsstaterne fordelt på hver sin institution. Hvor den lovgivende magt er i en medlemsstat tilhører en enkelt institution, er den i EU derimod fordelt mellem institutionerne. Kommissionen foreslår lovgivning, og ministerrådet vedtager lovgivning. Dette foregår i samarbejde med Europaparlamentet. EU's institutioner danner ramme om det europæiske samarbejde. Hver institution har sin helt egen rolle og særlige opgave. En del af EU's institutioner blev oprettet i forbindelse med EU-samarbejdets grundlæggelse i 1950'erne. Andre er kommet til sidenhen. EU's institutioner ligger hovedsageligt i Bruxelles i Belgien, men også byer som Luxembourg og Strasbourg huser centrale EU-institutioner. Der findes forskellige EU-institutioner. Her er nogle af dem. Europaparlamentet er sammen med rådet dem, der fremstiller lovforslag. Europaparlamentet og rådet skal være enige om et lovforslag, før en lov kan blive vedtaget. Ministerrådet er en af de lovgivende institutioner i EU. Når medlemslandenes minister mødes, er det ikke alle ministerne, der mødes, men kun dem, der er minister inden for det aktuelle emne. Så for eksempel, hvis emnet er miljø, stiller alle miljøministerne op. EU-domstolen er den øverste dømmende myndighed i EU. Domstolen skal sikre, at EU-retten overholdes, fortolkes og anvendes på samme måde i hele EU. EU oprettede en domstol, som kan dømme i sager, der handler om medlemslandenes forpligtelser. Hvad betyder patentdomstolen for Danmark?
Den 25. maj stemmer Danmark om at være en del af et enhedspatent og dermed en fælles europæisk patentdomstol. Når virksomheder eller personer får patent på deres, eller i nogle tilfælde andres, opfindelser, får de enretten til at producere og tjene penge på deres opfindelse i maksimum 20 år. I Danmark kan man søge om en patent, der kun gælder i Danmark. Hvis virksomhederne så ønsker at eksportere deres varer til andre lande i Europa, skal de søge om patent i europæiske lande og kan derefter få patent i op til 38 lande. Antallet af lande, de kan få patent i, afhænger dog af de enkelte lande, da hvert land skal godkende den foreslåede patent. Det kan altså være en lang og besværlig proces at få patent i mange andre lande end Danmark. Hvis Danmark stemmer ja til den fælles europæiske patentdomstol, bliver den danske suverænitet taget fra de danske domstole. Det vil dog stadig være muligt at søge dansk patent, som er billigere end det fælles enhedspatent. Det er blevet foreslået, at enhedspatentet vil koste omkring 30.000 kroner, modsat den danske på knap 6.000. Men når man søger om patent, er der gebyrer og andre udgifter for udarbejdelsen af patentet oveni. Altså vil virksomheder få patentet billigere på længere sigt, hvis de ønsker i flere lande, og også blive sparet for besværet ved at søge i flere lande. I Danmark vil vi få mange flere patenter fra udlandet, da alle de nye europæiske patenter skal komme til at gælde i Danmark. Dog vil patenter, der allerede er givet før det eventuelle ja, ikke komme til at gælde i Danmark. Selvom det bliver afgjort i en fælles patentdomstol, får Danmark stadig indflydelse på den. Hvis Danmark derimod stemmer nej til patentdomstolen, skal danske virksomheder både købe et dansk patent og et enhedspatent for de involverede lande. Så dermed er der altså stadig muligt at få enhedspatent i en fælles patentdomstol. Dog kan enhedspatenter gældende i de lande, der er medlem af den, ikke bruges i Danmark. Der skal stadig søges om et dansk patent så. 50% optalt mere end en fjerdedel af stemmerne, en fremgang på mere end 10 procentpoint. Socialdemokraterne en tilbagegang langt under de 20% med 51% optalt. 2,3 Venstre går her tilbage. Her hvor vi foreløbig har fået det optalt, og jeg ved ikke præcis hvor det er i landet, der er Venstre altså tilbage på 15,2. Og det er altså reelle tal, vi har her med cirka halvdelen, godt og vel halvdelen optalt, så de kan godt forskyde sig noget. Men billedet med Dansk Folkeparti, der får fremgang, Socialdemokraterne og Venstre, der får tilbagegang, det gentager sig altså hele vejen igen. Med, nu skal jeg lige tjekke hvor mange procent, 81% optalt. 81% optalte stemmer. Nu nærmer vi os noget, som er svært at rokke på. 4 mandater til Dansk Folkeparti. Det er en fordobling af mandater. Det er en magtdemonstration af Morten Messerschmidt. Så det ser ud som om, at det bliver et klart ja til patentdomstolen ved folkeafstemningen. I øvrigt også en ganske pæn valgdeltagelse, næsten 55%. Og med hensyn til det her, så kan jeg sige, at Henrik Sass, vores erhvervsminister, han har allerede på Twitter skrevet tak til danskerne for klart ja til patentet.